Jeg tænker, der er rigtig mange, der har samme problem, som jeg egentlig har her med Bijou. Hun kommer ud nu. Og Bijou er en ældre dame, og hun hverken hører eller ser så godt mere, som hun har kun. Og jeg er faktisk barnepige til hende, og det er jo min datter, der har overtaget Bijou her. Det er Ibis mor. Og Ibi er jo en ældre dame, så man kan se, at hun halter lidt. Og hun sad ude i køkkenet, og jeg kan godt se, at hun har trykket med sin hale. Den er presset lidt, og hun har hørt nogle knald derude. Så har jeg faktisk gjort det, at jeg har taget det her bur. Et gammelt bur. Og så har jeg lagt en donut derind, som er blød og dejlig og behagelig. Og når hun er i den her, som hun har den nu, så har hun simpelthen ikke lyst til at tygge noget. Og der er nogen, der har ringet til mig, som har samme situation nu, hvad de skal gøre. Jeg har lavet det her til hende, og det er ligesom sådan en hule. Og jeg ved godt, det er måske lidt dårligt filmet, men I må tage det, som det er. Så tog jeg et tæppe, og så har jeg sat det ind over, så har jeg gemt hende ligesom væk. Og det har ligesom fået hende til at blive mere rolig. Ikke, Bidjo? Hej, skatte. Lille musi. Ja. Og grunden til, at jeg passer ind, det er, fordi hjemme, der bliver knaldet virkelig meget store bomber og sådan noget der, når man bor i sådan en villa kvarter. Og herude på landet sker der ikke så meget. Men der har været en lille smule, og der var også noget inde i fjernsynet. Men jeg tror, hun hørte noget derude. Og jeg kunne også mærke her, da det var mørkt, at hun sagde, ah, hun vil ikke ud. Men hun gjorde det alligevel. Jeg fik hende med ud. Men hun er en ældre dame, så hun er lidt mere. Hun har egentlig aldrig førhen været bange for sådan nogle ting, men det er blevet værre med alderen. Og det er det, der kan ske. Dem, der har små hvalpe, de vil måske tænke, nå, men hun er ikke bange for det. Men det kan godt komme senere. Og det, sådan har vi med Bijou. Men jeg har så valgt os at lægge hende i den her bløde. Jeg har været ude at gå med hende tidligere i dag og givet hende mad og alle de her ting her, og sørge for, at hun har roen her til aften. Og så har jeg simpelthen taget den her ned, fordi det kan hun godt lide, at jeg lige tager den her ned og siger, når man sådan der, så skal hun bare være derinde. Så er der ro og fred, og så er der mørkt, og så slukker jeg faktisk også lyset. Sådan der, så blev der helt mørkt. Og hvis I ikke hører, så kan man slet ikke høre, at hun stønner eller noget. Og hun stønnede faktisk fuldstændig som, når hun skal føde. Så hun er helt i ro. Og alle vores andre hunde har jeg sat ud sammen. Vi har jo mange hunde, dem har jeg sat ud i vores hundestald. Hvor vi har også dækket til med gardin, og vi var ude med dem i god tid. Og nu kan vi se, Ishi, han ligger her. Han er sådan set fuldstændig ligeglad. Det er jo meget forskelligt, hvordan de tager det fra hund til hund med nytårsaften. Men det var bare en lille film om, at hvis der er nogen, der står nu med et kæmpe problem, de ikke ved, hvad de skal gøre med deres hund, og hvis de har et bur, der kan være åbent, det kan også være lukket, det må man selv om, putte et tæppe over, gøre det til en hule, så kan de faktisk godt lide det. Og Ishi, han er faktisk, han vil bare gerne være herude. Det nyder han. Så det er lidt forskelligt, hvordan de tager det. Men jeg håber, at det måske kunne hjælpe jer lidt til, hvordan man kan gribe det her an. Jeg vil så sige, at de andre hunde, vi har ude i standen, de er faktisk lidt ligeglade også. Men nu har vi taget dem alle sammen derud, fordi at Bijou hun er lidt stresset. Og så for at der ikke er alle mulige, der skal stresse sig op, så har vi valgt at sætte dem alle sammen sammen. Eller sætte dem alle sammen sammen. Fordi vi har nogle hunde, der er stærke, og nogle, der er mindre svage. Så på den måde, så hjælper de jo hinanden, ikke? Så det var lige lidt herfra. Så vil jeg gå ind og spise videre af den dejlige mad. Kan I nu have det rigtig godt derude, og pas på hinanden.